velkommen. Og nu spørger de måske, velkommen til hvad? Og jeg svarer, velkommen til næste afsnit af serien En lærer for livet, hvor brødrene Øb og Bøv nu skal forsøge at udvide kontakten til samfundet. Vi kaster dem hovedpuls ud i spørgsmålet. Er samfundet en munter lille fyr? Eller er samfundet den bissebørste bølle, der altid slår på tæven i frikvarter? Så det er jo ikke godt at vide. Men vi kan i hvert fald stille spørgsmålet. Hvordan tegner man da samfundet for nogen, der aldrig har sat deres ben i den? Ja, opskriften på en vovs er jo lige til, ikke sandt? Snude foran, ben på midten, firen da, og et vipapparat bagpå. Men hvordan forholder det sig der med en regnorm? Der er det jo ikke til at vide, hvad der er for og hvad der er bag. Der var lidt at tænke på. Men er livet der lutter regnorm? Eller er samfundet det, spørger vi. Ja, lad os prøve at se, hvilke opdagelser Øb og Bøv gør. Du, Øb. Jeg har tænkt over noget. Nå. Jeg har tænkt over, at der er forskel på mennesker. Ja. Ja. Der er nogen, der har sådan nogle buler her foran. Nå, jamen det er, når de har været på indkøb. Det har jeg set. Det er jeg ikke sikker på, Øb. I det her tidsskrift er der noget, der tyder på, at det ikke er kolonialvarer, men at de sidder fast på kroppen. Ja. Det ser ud som om, at du har ret. Og hvis man læser teksten... Jamen, jeg kan jo ikke læse, Øb. Hvis man læser teksten, så er der noget, der tyder på, at den slags mennesker med buler foran, de kaldes Det er dem, der danser baglæns inde i fjernsynet. damer. Hvis de danser baglæns og buler foran, så er de vel ikke rigtige mennesker, vel, Øb? Jo. Nej. Jo, sådan... Jo, nej. Sådan... Nå. Sort sjov. Alligevel, det ser nu praktisk ud. Tror du, man kunne få fat på sådan en? De kan købe, står der. Er de dyre? Man får dem vist ikke med hjem. Men de lærer en sprog for et vist beløb, ser det ud til. Prøv at se. Fransk, spansk, græsk, lesbisk og svensk. Hvor er det nu, de taler lesbisk, Øb? Det kan jeg ikke huske lige i øjeblikket. Men ved du, hvad jeg tror? Jeg tror, de der buler, det er der, hvor de gemmer de her sådan, sprogkursuser. Det er så smart fundet på. Det kunne jeg meget godt tænke mig at prøve. Ja, var det ikke en god idé, jeg fik der? Jo. Men tror du bare, man går ned og køber dem, ligesom man køber hunde og holker og regnorm i en forretning, altså? Ja, det har jeg faktisk selv tænkt på. Ved du hvad, jeg telefonerer dyrehandleren. Ja, Dag, jeg hedder Øb, og min bror han hedder Bøv. Ved du hvad, giv mig lige nummeret på dyrehandlen. Hvor jeg bor? Ja, jeg bor sammen med Bøv. Han sidder her ved siden af. Dag. Dag. Hvorfor siger du dag til mig, Øb? Høflighed betaler sig altid, Bøv. Nå, hvor var det, vi kom fra? Sig mig, nu jeg har dig. Du kan ikke fortælle mig, hvad en dame er for noget? Nå, så har du måske også sådan nogle buler foran. Sig mig, er det der, I gemmer de her sådan, sprogkursuser? Hun lader røret på, Bøv. Hvordan kunne du se det, Øb? Det kunne jeg bare. Du er også så voksen og følsom, synes jeg. Op. Hvad skete der her? Lad os lige se det en gang til. Jeg tror, de der buler, det er der, hvor de gemmer de her sådan, sprogkursuser.
Det er så smart fundet på. Det kunne jeg meget godt tænke mig at prøve. Ja, var det ikke en god idé, jeg fik der? Jo. Men tror du bare, man går ned og køber dem, ligesom man køber hunde og holker og regnorm i en forretning, altså? Ja, det har jeg faktisk selv tænkt på. Nemlig, der var noget galt. Man køber da ikke regnorm i en dyrehandel. De kommer med regnen. Så det ved de, og det ved jeg. Men vi øber bøv det. Næppe. Men lad os se videre. Jeg vil have fat på en dame. Jeg vil lære sprog ved jer. Jamen, så lad os køre med det samme. Nu, Ja. der er legestue i fjernsynet. Det kan du da se en anden gang, bøv. Kom nu skal vi ud og have sprogundervisning. Derhen. Det var dumt at pifte bøv. Det var meget dumt. Det ser spændende ud herude. Er det samfundet? Ja, sådan både og. Var du altså følsom og voksen, Høb? Voksen og følsom bøv. Og jeg også det. Se hende derhenne. Hun kan lære os mindst 4 sprog, tror jeg. Så kan vi lære 2 hver at tale sammen. Nemlig. Kom. Ja. Goddag. Det er min lillebror, Bøv. Jaha. Vi er ude i samfundet for at lære sprog. Nå. Hvor mange sprog har du der? Så er det nok meloner, hun gemmer derinde. Fuck, kømme. Kom, dø. Hav. Sort show. Ja, der ser vi det jo ganske klart igen. Det er i samfundet, som det er i melonernes verden. En ulykke kommer ofte 2 og 2. Men er det da sådan, at verden kun er befolket af klepto og melonomaner? Findes der overhovedet ingen, der ikke stjæler, slår eller fører løsagtig tale? Er meloner og enkelte andre grøntsagsarter, er de eneste, der er værd at have med at gøre? Se, det kan jo lidt at tænke over til næste fredag, hvor vi næppe undgår, at Holger igen siger... Hav. Sort show.